Beboerne i en ejendom på Nørrebro i København fik i 2008 etableret elevator i det gamle køkkentrapperum. Projektet kostede ca. 1,7 millioner kroner. Elevatoren blev i flere store stykker hejst ned i køkkentrappeskakten. Det kræver en stor kran, og at køkkentrappen er fjernet og forberedt til nedhejsning af elevatorskakten. Det er præcisionsarbejde. Elevatoren er lavet med et glasparti, så der er udsigt til gårdrummet fra elevatoren. Der er adgang via den gamle køkkentrappes repo. Projektet er kombineret med anlæg af en tagterrasse, og det er en særlig fornøjelse for beboeren Kirsten Monrad Jensen at køre op på terrassen, få en kop kaffe og nyde udsigten over byens tage.